Hej sammen. Jeg har lige lavet min side i dag, den danske Kasper. Det kommer til at hænge lidt sammen med min side på Facebook, som hedder Kasper K. Jeg kommer nok til at uploade askments, giveaways, unboxings, shoutout, men også begynde at lave introer, som jeg vil give ud til nogen, som mangler en, tjener en, sådan noget. Jeg vil nok ikke lave gaming-videoer lige forløbig på grund af, at computeren ikke kan trække det, fordi det er noget, der er lort, virkelig. Livet sagt noget værd lort. Så det vil nok komme på et tidspunkt, hvis jeg følger stadig op, men det håber jeg, at det bliver ved med, som det gør nu. Det kan jeg jo ikke sige, når jeg faktisk startede jo. Men når jeg får købt processor og noget RAM, så starter en gameplay-video også. Men der vil stadig komme askments, giveaways, unboxings, shoutouts, introer. Der vil nok også måske komme nogle speedarts med et eller andet. Det kan godt være, jeg ved det ikke. Men hvis det er noget, du gider sidde og glo på, eller du så gider kigge på mine giveaways eller unboxings, askments og så videre, det har jeg tænkt mig at lave, så må du meget gerne trykke abonner deroppe. Nej, det er dernede. Du kan selvfølgelig også bare vente til at lægge en video, så det er noget, du gider kigge på. Det bestemmer du selv. Jeg beder ikke, det er ikke fordi, jeg laver en YouTube, hvor jeg gerne vil blive kendt, eller jeg gerne vil have mange subscribers, eller et eller andet. Det er bare fordi det er sjovt. Og jeg har også været YouTuber før, men det stoppede så på grund af, at det blev kedeligt lidt i længden. Men nu er vi begyndt på at prøve på noget nyt. Før var det redigeringsvideoer, og nu begynder vi på noget, de danske YouTuber begynder på at lave sådan mere askments og sådan noget. Så det vil jeg også prøve at se, om det er noget, det er noget, der tiltaler mig, om det er noget, jeg har lyst til at bruge tid på. Så hold dig opdateret. Der ligger et link nede i beskrivelsen til min side på Facebook, hvor du kan gå derind og kigge på, hvornår jeg får en video på YouTube. Du kan jeg er sådan set også i gang med konkurrencen med en giveaway på en iPhone 4. Og der er planen, at når den endelig slutter, som jeg ved virkelig ikke, hvor den gør, men jeg tænker lidt på at forkorte tiden lidt, men der kommer også en video med giveawayen på, hvor jeg snakker. Men gå ned på linket nede i beskrivelsen på min side på Facebook, og hold opdateret på, når jeg lægger en video ud. Og du kan trykke subscribe nu, eller du kan også vente til at se, når jeg har lagt videoen, så det er noget, du kan kigge på. Og så håber jeg selvfølgelig, at du kigger på det jo, det er klart. Så, ja. Men ja. Hvis der er noget, du kan kigge på, så hold op til at abonnere, hvad du har lyst til, jeg ved det ikke. Men gå ned og kigge på min side nede i description, så hold op til at hvornår der ligger videoer, så vil du til at kigge på den, der kommer ud snart. Så gå derind og kig, så ses.